Hej, jeg vil vise jer, hvordan vi får et aftenlook ved hjælp af Wows palet, som hedder Color nummer 6. Og det er en perlemorsfarve og en sølvgrå farve og en mørkegrå sort farve. Først lægger du en base på øjet, så øjenskyggen sidder fast. Og det gør du ved hjælp af, eller det gør jeg ved hjælp af Maybelline Color Definer i perlemorsfarve. Og det lægger jeg helt op til øjenbrynet og smører ud med fingeren. Sådan. Med en stor blød børste, som også er fra Wow i nummer 810, der ser sådan her ud, lægger jeg den hvide hele vejen op til øjenbrynet. Og ud. Sådan. Med en mindre pensel i nummer 813 for Wow, tager jeg den sølvgrå og lægger på 2/3 af øjenlåget. Og så tager jeg igen, og nu lige falder ned selvfølgelig. Så var den. Så lægger jeg den helt herind til, helt ind i øjenkrogen. Og lidt op. Tager jeg den grå igen. Og fører ned, næsten helt ind, lidt over den sorte i øjet, og op igen. Tager jeg den mørke farve, så ind her i det socket bone, kører til midten. Og lidt ind der. Og den yderste del af øjenlåget. Og ned. På 1/3 af den yderste del. Sådan. Tager jeg min blenderbørste, der ser sådan her ud. Og kører den igennem. Blender opad, så det bliver et smoky look. Og lidt ned. Så en eyeliner. Og der bruger jeg Maybelline's Eye Definer i sort. Den lægger jeg helt ind i øjenkrogen. Jeg lægger den tæt på vipperne. Og så blokker jeg den. Det vil sige sådan, så den ikke løber, og den ikke smitter af her. Og for eksempel, jeg har ikke så meget plads mellem øjenbrynet og øjenvipperne. Så tager jeg en sort fra Clarins i deres Color d'Alieur Palette Jeu. Så tager jeg den sorte
Og med en angle brush, så ser sådan her ud, en lille en, kører den hen over eyelineren. Så eyelineren, den sorte, på den våde del. Helt ind. Og lidt her i øjenkrogen, på den ydre del. Sådan. Så tager jeg den hvide igen. Og kører ind her og lægger den over den grå. Kører den op. Så tager jeg den grå igen. Blender over. Så tager jeg den mørke. En blender brush. Mascara, der bruger jeg Maybelline's Definer Lash, som har en rigtig god gummibørste. Den ligger du både på oversiden og undersiden af øjenvipperne. Det her er en af mine favoritmascara, men det dårlige ved den er, at den er meget våd, så jeg tit, det vil sige, at hver gang jeg har taget den på, har jeg mascara heroppe og hernede. Så er det helt ind og ud og på den nederste del. Sådan. Så har jeg en make-up-svamp og Chanel Vitalia Compact Foundation. Jeg kører hen, og jeg kan se, der er allerede noget mascara her. Og alt det, der er faldet ned, så retter af herude. På kinderne, der bruger jeg Clarins Summer Glow Palette, og der bruger jeg de to hernede, så jeg vil ikke have noget glimmer. Og kører den op her, og her, og ned, så det er ligesom et tretal. Og over næsen. Sådan. Og det er det i aften, vil jeg gerne have noget glimmer, så der tager jeg Chanel Irel Blush i nummer 26 Neroli Rose. Og lægger den kun her på æblekinderne. Så blender jeg med den børste, jeg brugte før. Som highlighter, der bruger jeg Helena Rubinsteins Illumination. Lægger under øjet. Sådan. Blender igen. Det er vigtigt at blende altid med både øjenskygger og kinderrød og solpuder, så der ikke er nogen hårde linjer. Og så tager jeg Make Up For Ever's øjenbrynspensel i nummer 6. Kører henover.
På læberne, der tager jeg igen Vita Lumière fra Chanel og lægger henover for at blokke den røde farve. Og der bruger jeg Glam Shine fra L'Oreal i nummer 301. Har en frugtsmag. Og så lægger jeg Gossip Sparkling Pearl øjenpensel heroppe for at gøre læberne større. Og så tager jeg lidt af den og lægger herind. Så tager jeg den igen og lægger heroppe. Sådan.